Hej, jeg hedder Karl. Og i dag skal vi tale om, hvorfor det er en god idé at lave solceller på taget af dit køretøj. Et køretøj har rigtig mange forbrugere. Og der er forskellige typer forbrugere på forskellige køretøjer. Håndværksbilen, der holder her bagved mig, den har jo forbrug til 220 volt, sådan så håndværkeren kan få ladet alt hans batteriudstyr. Han har også en kølekasse og alle mulige andre ting med, og det er det, vi laver strøm til der. På en bybus er det betalingssystemer, det er kameraovervågning, det er lysskilte og alt muligt andet, som tager strøm. På lastbilen er det typisk chaufføren, som har brug for at lave kaffe og bruge mikrobølgeovn, eller for eksempel se noget tv, når han holder stille. Der er masservis af forbrugere. Men hvordan laver vi egentlig strømmen på vores køretøjer? Vi laver strømmen med generatoren på bilen. Og det kommer med en pris. For når du hælder brændstof i tanken, starter motoren og får generatoren til at køre via din kilrem, ja, så lige pludselig så begynder det at forbruge. Det sætter simpelthen et pres på motoren. Og hver gang, at du skal lave 1 kWh strøm, så kommer det til at koste dig 1 liter brændstof. Jamen hov, hvem siger det? Ja, det siger en masse fine undersøgelser, blandt andet fra MIT i USA, og også EU, som har lavet stor undersøgelse med Universitetet i Krakow. Men det siger vores kunder også i det daglige. De oplever nemlig, at de får en pæn besparelse, når de lægger solceller på taget. Men hov, har det ikke også en miljøpris at bruge strøm fra generatoren? Jo, det har det. Og prisen for miljøet, det er, at hver gang, at vi afbrænder 1 liter brændstof, så bruger vi også 2,68 kilo CO2. Det er det, vi påvirker miljøet med. For den lille håndværker her bagved, han sparer 150 liter diesel om året, altså omkring 0,5 tons CO2. 0,5 tons CO2 er faktisk meget, og det er endda kun på en lille varevogn. Tænk, hvad vi kan gøre på en bybus med alle de forbrugere, der er af strøm der. Og der er ikke kun den miljøkonsekvens, at vi sender CO2 ud. Der er også det, at vi skal raffinere brændstoffet, blandt andet ved brug af kobolt og andre ting. Det er ikke sundt at bruge brændstof, fossil brændstof. Og husk nu, at når du skal montere solceller, eller noget som helst andet, som du eftermonterer på et køretøj, så skal du huske, at det skal være E-certificeret. E-certificeret, fordi det er bilindustriens standard, det er det, som alle holder sig op imod. Og det vil sige, at du beholder garantien på dit køretøj, hvis du bruger E-certificerede produkter. Det drejer sig om din pengepung, men det drejer sig også om vores allesammens miljø. Gør noget godt for miljøet. Gør noget godt for dig selv. Få solceller på dit køretøj fra Green Energy.